Nu er jeg gået i gang. Hvad? Jeg er gået i gang nu. Nej, bare lige vent. Nej. Vi kan jo altid klippe det fra, hvis det... Nej, bare. Okay. Okay. Nå, er du sikker på, at vi kan se? Ja. 100%. Prøv at gå derover. Så går jeg lige over og kigger. Jeg kan se dig. Okay. Guys, hvis I kigger her, så har vi... Undskyld den lille mængde citron. Hvis du kigger her, så er der citron her og citron her, ikke? Det har vi så fået på den her gyldne citron, ikke? Gyldne citron. Og så, hvis I kigger her, det er noget meget stærkt. Det er meget stærkt, det er mango, det er chili, og du kan kun få det specielt i udlandet, ikke? Og så skal vi putte lidt af det her, ikke? Og I ved ikke, hvor stærkt det er. Vi har lige spist det. Jo, vi skal putte lidt af det her ned i saften, ikke? Hvis I kigger. Jeg har det stadig i munden. Ja, men det er stærkt. Det er stærke sager. Og så skal vi også have lidt i den anden. Jeg helt fortæller, der er mindst i. Der er lige meget i begge to. Ja. Jeg tager også kernerne med. Ja, Jeg drikker alt det. og så mangler vi den sidste ingrediens. Salt. Det her, det bliver lidt af en hård en. Okay. Og så mangler vi lidt peber, ikke? Nej. Jo, Okay. kom nu. Lidt peber. Fuck, det smager klap der. Okay. 1, 2, jeg skal slutte hele. Okay. Nej, vi skal bare gøre det her på en kamera. Okay. Hvad så hvis jeg spytter det ud? Hvad? Klar. 1, 2, 3. Håber I kunne lide videoen. Bare skriv, hvis I vil have noget mere.